De skal ikke forsvinde endnu. Der skal gå noget med 30 sekunder. Charmerende. Engel. Den der glad igen. Hele tiden. Kom den der engel. Ej, bare den der glad igen. Nå, glad. Ring til Lindberg. Jeg kan se, du har ret igen. Næste. Står filmer 2. Det er fordi vi er nice. En betyder at se play. Kan lige bange. Nu kan det være at sige. Så skal jeg komme i, jeg håber, du er en chance. Ja, så skal det være den der over til højre, der synger det. Så skal vi skrive, jeg håber, du er et far. Medina. Velkommen til Medina. Så skal det være den til højre, der hedder Medina, ikke? Så skal den komme, og så skal den højre komme og sige, velkommen til Medina. Medina. Medina.